Hej, mit navn er Cecilie Refsgaard. Jeg er ernæringsfysiolog hos Team Danmark, og jeg har en kandidat i humanernæring, hvor jeg har arbejdet med elitesport de sidste 10 år. Der er ikke nogen decideret tommelfingerregel for, hvor mange måltider man skal spise i løbet af en dag. Man siger normalt, at man skal spise 3 hovedmåltider og 3-4, nogle gange også 5 mellemmåltider i løbet af en dag. Men det afhænger meget af, hvor meget man træner og hvad man spiser. For det vigtigste er sådan set at holde dit blodsukker stabilt og at du har nok energi til din træning. Og man skal selvfølgelig ikke sige nej, hver gang der bliver serveret kage på sit arbejde. Man skal tænke over mængderne i løbet af ens uge. Hvis man på nuværende tidspunkt for eksempel spiser slik og kage, chips, sodavand flere gange om ugen, så kan man lave en aftale med sig selv om, at man sætter det, den mængde ned. Så det kunne for eksempel være at sige, at man må spise en snack en gang om ugen, og derfra arbejde sig nedad, så mængderne ligesom bliver skåret ned, og det er ikke den her alt eller intet, man skal leve efter. Man skal leve efter alt med måde.